Og sådan en dag som i dag, det er kendetegnet ved, at jeg er en lille smule træt, før jeg kom hjem kl. 1 i går aftes fra London. Og det kan man godt mærke i dag. Så måtte jeg jo starte lidt tidligere i dag for at kunne være på arbejde til tiden, og så var det noget med op kl. 5 og afsted. Så har i dag haft en sædvanlig by af møder. Det varierer lidt fra dag til dag. Det har det været alt lige fra møde med vores økonomidirektør og teammanager til møder med repræsentanter for vores spillere, samtaler med forskellige medarbejdere. Det spændende ved de mange møder, det er, at man taler med en masse mennesker. Træls ved det, det er, at der er en kvote på ca. 10-15 mails per mødetime. Det er dem, der kommer ind, vil jeg mærke, og dem skal jeg vel så besvare på et eller andet tidspunkt. Hej Thomas. Ja. Vil du have en kaffe? Og de mails, de kommer jo fra alt lige fra agenter en stor del til andre af vores medarbejdere, der har forskellige inputs. Jeg har en snak med Signe lidt senere. Okay. Vil du være med? Det vil jeg gerne. Det er ikke så godt. 6 uger. Jeg gider her. Hej, Morten. Hej, Martin. Hvad knager det i dag? Ja, bare lidt lækken, og vi skal... Ah, nej. Det er roligt. Det er gode hænder. Hvor er Mikkel. Godmorgen, Søren. Og velkommen tilbage. Ja, tak skal du have. Det vil sige, sådan en dag som i dag, hvor jeg ender med at være i møde fra cirka 7:30 til kl. 7 i aften, så vil det formentlig være tæt på 100 mails, som jeg skal nå at besvare på et eller andet tidspunkt. Og kan man altså godt mærke for døgnet, at altså bare lave til andre mennesker end sportsdirektør, det er alt for kort. Hej Thomas. Hej. Hvor er jeg glad for at se dig. Det er helt i dag har vi for eksempel også Thomas Andersen, teammanageren og jeg, finpudset nogle detaljer omkring vores træningslejr her til vinter, så vi kan være klar med den bedst mulige optag til forårssæsonen. Det er desværre alt for tit, jeg ikke lige når at spise frokost. Det er sgu ikke derinde, jeg bruger min tid. Det er jo håbløst idioti, for hvis jeg skulle rådgive andre mennesker herunder fodboldspillere, så ville de nok få at vide, at de jo ikke kan præsentere en disse uden at få noget indtag. Så der arbejder nok lidt mod mine egne overbevisninger og mod bedre vidne. Man skal også huske at spise. Man skal også spise, så man ikke bliver nødt til at spise dårlig mad. Til DBU, hvor vi skal have et møde om et projekt, der har med talentudvikling i Danmark at gøre, herunder også i Brøndby, men primært i regi af divisionsforeningen, hvor jeg har fået lov til at være med i nogle udvalg, og det kommer til at tage resten af dagen.